Mine damer og herrer, det er os en stor ære at kunne præsentere noget helt enestående for jer. En guide til bæredygtig produktion. Den er ikke for alle, men for nogen. Den er til lys, lyd og teknik. Ja, selv dem, der arbejder i administration. Både i en lille og en stor scenekunstorganisation. Den er for alle, der laver nycirkus og artisteri, gøjl, klovn og trylleri. Den er til alle, der laver teater, opera og dance, musik på scenen og performance. Scenekunsten, vores fag, vores virke, vores plads i dette land, er vigtig for børn og unge og hver en kvinde og mand. Den er så vigtig, at den går over frøken Mogensens forstand. Vi må holde sammen. Holde stand. Og afstand. Abracadabra. Denne guide er laber. Lad os gå forrest og være medskaber. Af scenekunstbranchens nye vision. Guide til bæredygtig produktion. Er du klar? Ja. Wow. Nu skal vi til det, som det hele handler om. Og det er en gennemgang af guide til bæredygtig produktion. Det er altså mere end 50 siders konkret vejledning til, hvordan man skaber en klimavenlig og bæredygtig scenekunstproduktion. Vi vil lige om lidt vise jer, hvordan man bruger den og give jer nogle konkrete hovedpunkter. Og så skal vi snakke med nogle mennesker fra branchen, som hver især har haft mulighed for at læse guiden og læse de afsnit af guiden, som passer specifikt til deres fagområde. Men først så skal vi se, hvordan man bruger guiden. Se med her. Hej, jeg hedder Stina, og jeg har fornøjelsen af at vise dig og hele den danske scenekunstbranche, hvordan man bruger denne guide. Men før jeg går i gang, vil jeg gerne introducere dig til den administrerende direktør af interesseorganisationen Julie's Bicycle, som har skabt og udviklet det engelske forlæg til guide til bæredygtig produktion. Giv en stor hånd til Laura Pando. Hello, CPH Stage Festival and everyone from the performing arts scene in Denmark. We're based in London, but we work globally, supporting the creative communities in powering action on climate change. One of the first things that we decided to do was to create a carbon footprint calculator. This is called the Creative Green Tools. The reason we did this is because we needed to build a better understanding of the environmental impacts arising from creative practice. From the data sets and information arising from the tools, actually, we've been able to create hundreds of resources and very successful programs of activity, skills and knowledge that have been supporting the creative community in acting on climate change. In fact, one of the resources, the Sustainable Production Guide, that has been translated into Danish and is launched today, and that is going to be of use now for your communities. Another example of our work that has been very successful is our partnership with Arts Council England. Through that partnership, we've developed a program of support, events, training, resources that actually has managed to reduce the environmental footprint of the sector by 35%. So there's been a 35% decrease in carbon emissions since 2012. The reason we've been able to track this decrease is thanks to the Creative Green Tools. So this is something that we're very excited about. So just wish you good luck with your new plan, and I'm sure many of you have already started on this journey. So I look forward to hearing your stories of change and success. And yeah, just take care, keep safe, and see you very soon. Bye. Tak til Laura, og lad os så komme i gang. Guiden er delt op i 7 kapitler, hvor vi kommer rundt om de vigtigste faggrupper, når det handler om produktionens klimaaftryk. Hver faggruppe har sine tjeklister, og guiden er indrettet således, at det ikke er nødvendigt at læse den fra start til slut, men du kan dykke ned i dit specifikke fagområde. Guiden indeholder fokusafsnit, hvor der blandt andet stilles skarpt på bæredygtig turnévirksomhed og hvordan man monitorerer sit klimaaftryk. Og her i denne fordelingsnøgle kan du blandt andet se, at produktionslederen spiller en særlig rolle, og samtidig fremgår det, hvilke områder de forskellige faggrupper skal monitorere.
Lad os tage et kig på kapitlet om produktionslederen. Her kan du se, punkterne i tjeklisterne er inddelt i farvekoder. Al god praksis starter med det bæredygtige udgangspunkt. Derefter kan du blive branchens gode eksempel. Og vil du lægge dig i selen, så bliver du en af frontløberne. Og så er du i gang med en grundlæggende ændring af den måde, du producerer teater på. For at skabe en bæredygtig produktion kræver det 1. Lav en klima- og miljøplan for hele produktionen. Du bliver nødt til at sætte nogle mål for bæredygtighed. 2. Lav et CO2-budget for produktionen. 3. Monitorer produktionens klimaaftryk. Lyder det forvirrende og uoverskueligt? Der er hjælp at hente i guiden med omfattende beskrivelser af, hvordan du kommer i gang. Her ser vi en oversigt over de klimamæssige aftryk inden for energi, materialer, affald og transport. Og her kan vi også se de 4 G'er. Det er en forkortelse for de 4 grundprincipper, som ligger til grund for alle forslag til handlinger i guiden. Gentænk, genanvend, genskab og genbrug. Og her kan jeg jo så passende tilføje et ekstra G, nemlig gentag. Altså gentænk, genanvend, genskab, genbrug og gentag. Nu skal vi se, hvordan det går med Jakob og Christians bestræbelser på at lave en bæredygtig forestilling. Okay, jeg har en virkelig god idé nu. Vi laver Hamlet, og så laver vi det på et krydstogtskib. Vi leger et krydstogtskib, spiller forestillingen hver aften for at understrege vores eksistens undergang. Altså, du ved, det er sådan, det er klimaets Titanic. Jamen, det er jo for dyrt. Okay. Men så har jeg en anden idé, som er bedre. Vi ansætter 1000 medvirkende hver aften i en kæmpe opsætning, hvor vi laver et life-size hus, vi brænder ned. Du ved, sådan lidt Greta Thunberg, sådan our house is on fire. Det handler om klimaet. Jamen seriøst, det er jo ikke bæredygtigt. Nej, men så kommer en bedre idé. Jamen altså, vi har jo ikke råd til noget. Nej. Men, altså, vi har råd til en lommelygt. Værsgo. Og så går du tage en avocado, og så går du lave en forestilling om den. Tænk kreativt. Det er på et eller andet. Jeg har den. Jeg kører. Og så kan du få noget inspiration fra nogen, som der er lidt klogere end os. Hej HC. Hej. Tak fordi du vil være med. Du har fået læst det afsnit omkring ledelse og produktion. Er der noget i den her guide, som du kan bruge? Ja, der er særlige, ja, 3 ting. Den første ting, det er omkring hele regnskabet, som jeg synes er interessant. At man et eller andet sted begynder at monitorere sine produkter og give dem et klimaaftryk, han har sagt. Altså gøre op, hvad man bruger og forbruger. Både så man kan bruge det som en guide, ligesom et økomærke i princippet, men også på teaterforestillinger og alt muligt andet, som man laver i hele kultursektoren. Men her på teateret, og det synes jeg er væsentligt for publikum, ligesom det er væsentligt for os at vide, hvad vi sætter af fodaftryk på de enkelte produktioner. Så er det selvfølgelig alt, der har med hele udregningen af, hvad for nogle materialer og alt muligt andet, som det er jo et behov, vi har at få det afdækket, hvis vi så overhovedet skal lave et klimaregnskab. Så det er den anden ting, og den tredje ting, består jo i hele den måde, man griber en produktion an på, fordi en produktion bliver lavet i nogle rammer. Og hele talesættelsen og tilgangen fra en ledelse er jo det, som styrer de rammer. Og indtil nu, der, man har aldrig kunnet lave kunst, uden der har været en eller anden form for rammer. Og på teateret, så har det meget tit været økonomien, som på en eller anden måde har defineret nogle rammer. Og selvfølgelig også processer og alle mulige andre ting, hvis man går ned under det. Men økonomien. Og det er i virkeligheden ikke anderledes end det at sætte nogle klimamæssige rammer for, hvad man må på en produktion og hvad man ikke må. Det begrænser ikke kunsten mere, end det i virkeligheden skaber kreativitet omkring det. Fuldstændig ligesom økonomien har skabt mange kreative tanker på, hvordan man kan lave teater. Tak for det, HC. Tak for invitationen. Ja, kom. Mærk, du avocadoen. Mærk det, føl det, ud i fingerspidserne. Jeg mærker det. Godt. Ja. Okay. Ja. Altså, lige 2 sekunder, må jeg lige sige, at det kunne bare være ret fedt, hvis jeg kan få lov at sige min monolog nu, måske. Nej, men nej, for den er ikke med. Den er ude. Det er en stum avocado. Ej, helt ærligt, jeg kan ikke mere. Altså, hvordan får man sine skuespillere til at blive motiveret til at være bæredygtig?
Camilla, vi er så glade for at have dig med her i dag. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad kan du bruge fra den her guide, når du sådan kigger i den? Altså i princippet, så kan jeg bruge det hele. Fordi det for mig handler om lige nu, det er at sætte fokus på det her klima, og så komme i gang med noget handling. Og der synes jeg, at den guide er ret fantastisk, fordi der er så mange konkrete ting i den. Fordi nu er vi jo nok nået et punkt, hvor vi er rimelig trætte af at tale om det. Så det er enormt forløsende, at der er simpelthen konkrete ting, som du kan gøre helt ned til det mindste og det største. Og så for mig som instruktør, var der en ting, der var meget inspirerende i guiden. Og det er den måde, man kan drage publikum ind i klimaarbejdet. Altså for eksempel, man kan jo gøre det synligt på rigtig mange måder. For eksempel der, når publikum forlader teatersalen, at der så hænger nogle ting synligt, så man kan se, hvilke tiltag har det, og hvad har denne her forestilling kostet på CO2-budgettet. Lige så vel, som man plejer at have forestillingsbilleder, og det handler om synliggørelse og action. Ja. Altså. Ja. Og derfor synes jeg, at guiden er rigtig brugbar. Og jeg anser mig selv for sådan rimelig klimabevidst og sådan, også derhjemme, men jeg fanger mig selv i at glemme klimaet, når jeg går på arbejde. Og som instruktør er jeg jo også leder for en proces. Så hvis jeg tager klimaet med og husker det, altså både i de store beslutninger, men også i de små, for eksempel i forhold til scenografi og kostymer, hvis klimaet står med store bogstaver ved siden af kostymer, scenografi, så er det en, hvad skal man sige, det skal blive en naturlig del af arbejdet. Ja. Men hvis I må bryde ind, så det, man godt kan opleve nogle gange, som jeg hører fra flere, det er, hvis vi skal være klimabevidste, det vil vi jo gerne, men det føles som en begrænsning. Ja, det er benspænd. Ja, det er det, men jeg synes også, vi skal være radikale. Så nu, fordi helt konkret på nogle af de produktioner, jeg er på nu, så har vi simpelthen genbrug. Vi låner kostymer, vi låner tøj, vi låner scenografi, og der skal jo en masse visioner i forhold til det. Man er sådan, som kunstner er man jo sådan dedikeret, og kunsten, udtrykket, er jo det vigtigste. Men nu er der altså kommet en spiller mere, som skal være lige så vigtig. Tak. Velkommen. Christian. Jeg kan ikke mere. Det er prøven, den er slut. Ej, hold nu. Jeg er jo lige i gang med her. Ja, men prøv at høre, som produktionsleder, så er det min opgave at holde styr på tiden. Jeg er lige ved at instruere, du ødelægger mit flow. Men klokken, den er 4, prøven er slut. Så. Okay, så nu er det dig, der bestemmer, eller hvad? Nej, jeg er bare produktionsleder, så sådan er det bare. Altså. Okay, men det har jeg faktisk godt lige indvendt noget mod. Okay, men det vil jeg gerne notere til i morgen til produktionsmøde, hvor vi også skal snakke om bæredygtighed. Vi ses. Hyg dig. Jesper, velkommen til. Tak, fordi du kunne tage dig tid til at dels at være her, men også at gå igennem guiden for bæredygtig produktion. Det er et ret omfattende afsnit til produktionsleder. Er der noget i det, som du har læst, som du kan tage med eller blive inspireret af? Ja, rigtig meget faktisk. Men den sætter også fokus på nogle sådan strukturelle ting, som man på et teater eller en produktion skal være opmærksom på. Både på rollefordelingen, men også på de forskellige ledelsesniveau, hvilke typer beslutninger, hvilke typer bare ansvar, der ligger på forskellige ledelsesniveauer. Produktionslederen har sådan en bliksprutte rolle. Man er jo projektlederen for en produktion, og det gør også, at man jo er med til at sætte mange processer i gang. Og derved kan man også påvirke rigtig mange dele af en produktion. Jeg tænker, at det her er ligesom startskuddet til, at vi begynder at arbejde struktureret. Det næste er så, hvad skal vi så gøre? Vi er også nødt til at måske få noget hjælp og måske kigge på vores nære virkelighed. Har vi taget fat i de andre teatre for ligesom at mærke, jamen er der opbakning til den her dagsorden også på de andre teatre? Det er der helt sikkert. Vi har nedsat en lille arbejdsgruppe med en repræsentant fra hver teater. Og tanken er, at vi vil komme med et oplæg til Københavns Teater, som er vores paraplyorganisation, om noget rådgivning i forhold til, hvordan strukturerer vi det her bedst muligt. Jeg forestiller mig, at det næste er, at vi skal registrere vores energiforbrug. Det næste del, det bliver jo så, hvad kan vi gøre i selve vores praktiske produktionsarbejde.
Her er guiden jo et rigtig godt værktøj, fordi den stiller skarpt på nogle konkrete tiltag, som man kan gøre direkte. Men også i nogle form for nogle beslutninger, som man skal tage på de forskellige ledelsesniveauer. Det nytter ikke noget, at vi er nogle få mennesker i en organisation, som der gør noget. Det bliver nødt til at være hele organisationen, som der har det som opdrag, at det her vil vi gøre. Så kan vi sammen flytte på noget. Den er god at slutte af på, Jesper. Tak. Ja, det er det.